3. Middelalder Cirka 1050-1500 I middelalderen kæmpede kongen, kirken og adlen ofte mod hinanden og magten. Kongemagt og kirke kom dog med tiden til at hænge tættere sammen. Udover denne udvikling i styreform, var middelalderen også en periode med vigtige nyskabelser, som jyske lov, Danmarks historiens værste pestepidemi den sorte død, og så blev hele Norden samlet i én union. Kalmarunionen.